Det er selvfølgelig, at man kommer rundt i hjørnerne af Otto Brandenburgs liv. Og på den måde er den jo også en livsfortælling om min mands opture og nedture. Jeg kan godt relatere til det at være i den her branche, hvor tingene går op og tingene går ned. Jeg har været nede og dykke og skrave. Altså, jeg havde der for en 5-8 år siden en periode, hvor jeg fik stress. Altså, men han siger også, at man skal rejse sig op, hvis man har været nede til tælling. Ikke? Og jeg føler lidt, at jeg... Nogle gange så er det mig, der tager Otto i hånden, og andre gange så er det ham, der tager mig i hånden og siger, kom her knæk, nu skal jeg lige vise dig noget. Ikke?